Så jeg har gjort det, at jeg har samlet 20-30 PowerPoint op, hvad der blev sagt i dag. Det har jeg, men jeg har lagt den på nettet, så I kan gå ud og se den, fordi der er godt nok sagt meget om kultur og identitet. Og en af de ting, der har gjort indtryk på mig, det var en, der kom i pausen og sagde, tak, fordi vi ikke skulle tale borgerservice og alt det andet, der er inde i bibliotekerne i dag, men at vi kunne koncentrere os om kun at tale kultur. Og det tror jeg er vigtigt. Og en vigtig lærer ved det her, fordi hvad er det kultur, det kan? Det kan et eller andet, fordi det bliver skabt imellem mennesker. Og lige nøjagtigt det der, der bliver skabt imellem os, er jo vigtigt. Så kan vi tale om alle de opgaver, som biblioteket også skal være, som det demokratiske ord, en anden dag. Så alle de her spørgsmål, der er stillet, og som vores kulturudvalg har stillet op, har jeg prøvet at samle op på i noget af det, der er talt om. Der var tre indslag i formiddag om byudvikling, en helt anderledes måde at tænke by på, om at der er en god idé i at starte en planlægning med kultur, og at det der bibliotek som udgangspunktet for den personlige udvikling i de fire rum er der. Altså vi startede, kan I godt huske, med ham der sagde, ja fordi jeg siger det, og han sagde jo mange kloge ting. Det næste var Rabalderstræde ude i Roskilde. Og så rummet og teoretiseringen over, hvad er det nu egentlig, der ligger i inspirationsrummet, læringsrummet, møderummet og det performative rum, som kun giver mening, hvis man ser det som abstrakt rum i en sammenhæng. Eftermiddagen, der hørte vi om det der, kulturen kan gøre ved os, kunsten kan gøre ved os. Vi så nogle konkrete eksempler på nogle projekter, og vi oplevede faktisk også lige flin af kultur i det musikalske indlæg. Og så her til sidst, Elisabeths fortælling, der viser bibliotekets betydning for os alle. Og jeg kunne ikke, altså Annes balletsko, den blev jeg nødt til at tage med, fordi det er jo rigtigt. Og den der med, hvad er det nu kunst er? Hvad er det nu kulturen er? Og hvorfor er det, at det rejser sådan nogle billeder i andre menneskers hoveder, når man siger det? Det synes jeg måske også, vi skal tænke på som kulturinstitution. Identiteten, harmet, som jo har fundet på det der, at vi alle sammen går rundt og stiller spørgsmålstegn med, hvorfor er jeg her oppe i Helsingør. Programlægning i dialog med brugerne. Og en ting, jeg hører, som Bjarne sagde, det handler om musik, ikke om integration, det handler om musik og at mennesker mødes. Det sagde han i den samme sætning. Og det er jo virkelig en kultur, at mennesker mødes, og vel også integration. Og så de tre bøger, som havde betydning i Elisabeths liv. Jeg vil bare slutte af at sige, gå hjem og brug det. I Danmarks Biblioteksforening vil vi bruge nogle af dagens input, når vi skal rundt på vores planlagte tur i Danmark og snakke med alle politikere og fagfolkene i alle kommuner. Vi vil bruge det over for den nye kulturminister. Er nogen, der ved det? Nej. Så vil vi også bruge det som input til vores næste årsmøde i marts næste år i Frederikshavn. Jeg vil bare sige tak for alle jeres indslag og input. Til alle de praktiske grise, der har været rigtige, og til vores kulturudvalg for indsatsen, og så godt valg på torsdag. Og husk nu at gå efter dem der, der ved noget med kulturen. I kan se det her på nettet, og I kan faktisk også se alle indlæggene, som I løber i morgen, jeg tror, for i dag, så ligger der også en fuld video og alle powerpoint. Tak fordi I kom.